Og ja, jeg kom ind. Ja, Og kommer du ind efter nu? lang tid. Ej. Ikke lang tid. Tid. Af for Det var en helvede. Det var en kylling. Fed idiot. Det var en kylling. Fed nar. Det var en kylling. Ja, det har jeg også sagt. Det var en kylling. En kylling. Og jeg kan lide kylling. Og hvad har du? Og Lort i ansigtet. frikadunser. Hvad fuck sker der? Jeg elsker frikadunser. Lad være med at dræbe kyllingerne. De slog mig lige Ikke før. dræb kyllinger. Du sagde, det var kyllingerne, der slog mig. Det er kun den ene der gjorde det. Så slap af, dit tyk dyr. Ikke dræb de andre. Øh, Du hører. Altså, du ved godt, det er væk. Jeg kan kille flest med mit svær. Hvor mange kills har I på jeres static svær? Jeg har 86. Hvad fanden var det? Har du ikke mere end 86? Ej, du ved, jeg har... 86. Jeg har 100.000. Jamen, hørte gæster, jeg sagde jo 86, og det er lidt et højere tal. Det er sådan et helt venligt tal. 86, det er når man kommer helt over en milliard. Længere over Kan det. du ikke lige så vente på vores andre? Nå, for du kan også stå og lave lidt mad, Lasse. Don't fucking touch my food! Okay. Han var ved at røre mit mig. Hold kæft, mand. Han kiggede derinde. Lad være med at kigge. Jeg kigger på dig. Du Kig den anden vej. Kig den anden vej. Mikkel, kan du ikke få ham til at lade ham kigge på mig? Hvad skal jeg gøre? Mikkel, du har taget noget af fucking mad! Du skal ikke slå på mig, Lasse. Lad os være fucking være, jeg slår dig ihjel. Det er dig direkte over til mig nu, jeg gør. Værsgo. Jamen. Skal jeg hjælpe dig ind? Jeg har en øks. Smadre. Der ligger dit kylling. Ja. Hvem har taget alt mit fucking kød? Hvor fanden blev min planke lige af? Og den er der. Christoffer! Hvem har Jeg har taget det alt mit kød? Du må gerne dræbe mig, hvis det er det. Jeg kommer ind, mand. Jeg tutter dig. Se, jeg har ikke taget det. Han havde ikke noget. Mikkel, Det har du må lidt mad? straffes. Jeg har stadig kun mit eget kylling. Mikkel, Det er TP. skal jeg smadre dig for det? Jeg skal lige TP. Nå, det var den forkerte. Undskyld. Undskyld, Lasse. Find du selv hen, eller skal jeg hjælpe dig? Nej, jeg tager bare og finder mit eget kyllingkød. Jeg vil altså have mit kød. Du har det i din fucking ovn. Slap dig af nogle gange. Nej, jeg har ligesom taget alt mit fucking kød. Hvad sker der? Hvad sker der? Nå, så skred han sgu, fordi han blev røget ud igen. Lad os komme ind igen. Vi skal nok lade være.